kvæld af I.P. Jacobsen. Solens sidste stråle slukkes, og den mørke nat er fød. Tyst hvert blomsterøje lukkes, bøjet ned mod jordens skød. Og af himmelgrået bedukkes alt, der dagens lys vel nød. Mere fra fuglestråben lyder ikke fuldt den glade sang. Kilden hulker, mens den bryder frem fra mørke skjulte gang. Og som sørge flår sig gyd og blålig dæmring over vang. Tungt i lunden lyder sukket, nys ved vindens åndeføde. Og i tunge bølger vugges vandene i havets skød. Ak, til solens glans er slukket, og den lyse dag er død.